og champagne op til velkomstdrinks. Vi har royal besøg i dag. Jeg vil bare sige, at Silkeborg, det er hygge, det er så smukt, men det bærer allerede lidt sådan præg af en julestemning, som vi alle sammen er ved at komme i. Men det er også bare flot med de gamle kulisser og papirfabrikken og åen og faklerne. Det er så hyggeligt her. Det er det bare. På udløbet, hvor man så har fået olie i, og så har man sat i det, så man har lavet den her lidt spændende effekt med lyset hernede på begge sider af slusen. Hvad synes du om resultatet? Jeg er rigtig, rigtig stolt af det arbejde, vi har lavet. Jeg synes specielt det, vi har lavet på udløbet på slusen, jeg synes simpelthen, det ser kanon til, og det er bare top, der er lavet.